Du er interesseret for psykiatrihistorie, men du ved ikke rigtig, hvor du skal starte. Her er der 5 hurtige anbefalinger. Nummer 1 er den første samlede fremstilling skrevet af historikere om dansk psykiatrihistorie. Det er Psykiatriens historie i Danmark, redigeret af Jesper Waxi Krag. Den starter i 1600-tallet og løber hele vejen op til 2008, hvor den også er skrevet. Overall så er det en virkelig god introduktion til psykiatrihistorie og en varm anbefaling. Min eneste anke er dog, at kapitlerne fra 70'erne op til 0'erne beskæftiger sig mere med videnskabshistorie og ikke så meget med forholdet mellem samfund og psykiatri. Ikke at den slet ikke beskæftiger sig med det, det fylder simpelthen bare ikke så meget. Den har jo efterhånden nogle år på banen, men er stadigvæk den bedste samlede fremstilling om dansk psykiatrihistorie, man kan få. Bog nummer 2 er Da børnesindet blev syg af Jenny Sejer Junghans. Den er fra 2025, så den er spritny, og det er faktisk den første bog, som egentlig beskæftiger sig med børnepsykiatrien i Danmark. Fremstillingen i bogen den drejer sig om Rigshospitalets børnepsykiatriske klinik, som åbnede i 1935, og den trækker sig hele vejen op til i dag. Ved at holde fast i klinikken på Rigshospitalet, så har Jenny mulighed for at tage nogle meget store diskussioner, men på en måde, som er nemmere at følge med i, fordi man hele tiden har det her anker, som grounder hendes fremstilling i noget meget håndgribeligt og noget, der er nemt at gå til. Hun kommer enormt meget omkring, og jeg synes, den er enormt flot skrevet og meget let læselig. Det er virkelig en god bog. Kæmpe anbefaling. Den tredje bog er Madness: A History af Pitjai Pitikainen fra 2015. I modsætning til de 2 første bøger, så strækker kronologien i den her bog sig hele vejen fra antikken til den kolde krig. Måden Pitikainen han binder det sammen på, det er ved at tage det her madness-begreb, altså galskab på dansk, og se på, hvordan det er blevet opfattet, forstået og behandlet på forskellige tidspunkter i Europas historie. Det betyder selvfølgelig, at bogen ikke kan hænge sig i særlig mange detaljer, men han kommer alligevel rundt om rigtig meget, og den er skrevet på en måde, der er nem at forstå. Generelt er det her en rigtig god introduktion til galskabsbegrebet på tværs af rigtig mange perioder, noget som fylder meget i psykiatrihistorie. Den fjerde bog hedder DSM: A History of Psychiatry's Bible, skrevet af sociologen Alan Horwitz, og den er fra 2021. Bogen handler om det amerikanske diagnosesystem DSM, som siden 80'erne er blevet enormt dominerende i psykiatriforskning og praksis på tværs af hele Vesten. Horwitz han bruger altså historien om DSM-systemets udvikling og hvordan den har forandret sig som udgangspunkt for en kritik af den hårde diagnostiske psykiatri, som er det dominerende paradigme i dag. Og gennem det der viser han altså, hvordan de her diagnostiske kategorier, som vi tager for givet som faste entiteter, faktisk er opstået og har ændret sig i takt med, at psykiatrisk praksis, samfundet og politiske beslutninger har ændret det. Det er en lidt svær bog, men det er også en enormt givende bog, og den har potentiale til at ændre ens verdensbillede. Jeg synes, det er en enormt læsværdig bog, og den burde være obligatorisk for alle, der interesserer sig for psykiatrihistorie. Til sidst har jeg de her 2 små bøger, der hedder Den klassiske psykiatris historie og Den moderne psykiatris historie. De er skrevet af Per Vestergaard, som er tidligere administrerende overlæge på Psykiatrisk Hospital i Aarhus. De her 2 bøger, de kommer fra et indenfra-perspektiv, det vil sige, de er skrevet af en psykiater. Det betyder, at de ikke er lige så kritiske som nogle af de andre bøger på den her side. De er dog meget nemme, og de er meget let læselige, og man får lyst til at vide mere, når man læser dem. Så se dem mere som en kort overflyvning af psykiatrihistorien. Et godt udgangspunkt til at gøre en nysgerrig i hvert fald.